没呀？还没呀？啥？那的 nicest brown。我的？哎呦，egentlig kun 4 dage yngre end dem, der var inde før. Men de er meget mindre. Hvorfor er de det? Jamen, sådan er det bare. De er bare ikke kommet så hurtigt i gang. Vel, kan vi lige vende jer, så de kan se jer? Men I skal lige blive her. I skal ikke løbe nogen steder. Vi har aftalt, at I ikke skal løbe nogen steder. Ikke? Men som voksen bliver de nøjagtigt ligesom stories. Ikke? Og det kan være, at dengang de var inde i maven på Moon Eyes, at hun ikke havde så meget næring til dem. Eller måske beholdt næringen til sig selv. Ikke? Ja. For søren da. Så man kan ikke sådan helt sammenligne sådan to valpekuld, heller ikke selv med de faktisk nærmest er fuldsøskende. Ikke også? Så er I bare ikke de samme hunde. Nej, de er ej. Og de andre, de er meget større end jer. Og vi havde tænkt os, at I, ja ikke nu, men måske om en uge eller sådan noget, eller 14 dage, at I skulle gå sammen. Men jeg ved simpelthen ikke, om det kommer til at gå, fordi I er så meget mindre. Ja, nu må jeg så lige tage jer lidt sammen. Ikke også? Nå, i dag skal I have halsbånd på, og I skal have klippet negle. Hvad tænker I om det? Hvad tænker I om det? Er det okay? Er det okay? Åh, oh, undskyld. Lidt. Så. Jamen, de vil bare så gerne se jer. De vil bare så gerne se jer. Ikke? Det var godt. Og det vil sige, at de er 3,5 uger gammel. Og uden naturen, er det slet ikke meningen, at de sådan set skal noget endnu. De skal sådan lige kigge ud af den hule, de er født i. Fordi ulve, de føder deres valpe i huler. Og så er det lige meningen, at de sådan lige skal stikke hovedet ud og lige at gå lidt udenfor. Det gør de også, de her. De er nemlig kommet ud af deres fødekasse. Men det her rum, det er jo butikken, vi er gået ind i dag. Og det er ikke meningen, at de sådan skal løbe ud, som jeg sagde på videoen, med stories-valpe. Så. Ikke? Men I skal have klippet jeres negle. Det er lidt tidligt. Jeg kunne godt lige have ventet en 3-4 dage med at klippe dem, kan jeg godt mærke. Men det var fordi, at i næste uge, altså om 4 dage, der mor jo lige taget lidt på ferie. Bare lige en 5-6 dage. Er det okay? Her på ejendommen, der er der 6 ansatte. Der er 3 fuldtids, og der er 3 deltids. Så der er masser af andre til at være hjemme med jer. Men vi har jo alle sammen hver vores job, og det er ikke altid mig, der klipper negle. Det gør de andre også, men ja, det er tit mig, der gør de der ting. Ikke? Så laver de andre noget andet med jer i stedet for. Du var en dreng. Jo, du var. Nå. Du kommer til at hedde helt sort. Helt sort kommer du til at hedde. Er det okay? Prøv. Sådan. Helt sort. Det er mig, der hedder helt sort. Det skal lige siges, at efter at jeg løb tør for plads på kameraet, før jeg filmede stories, der gav dem halsbånd på alle sammen. Og så klippede jeg stories valpe her omme bagpå. Så det her, det er nicest valpe, og de bliver ikke klippet bagpå. Så skulle de miste halsbånd, så ved vi altid, at dem, der er klippet godt ind i pelsen, jeg har simpelthen taget saks, og så har jeg klippet sådan en stor hul her i pelsen. Ikke i huden, i pelsen. Så man simpelthen kunne kende dem forever, hvem der er nice og hvem der er story. Men det er vigtigt, hvem der er nice og story. Nej. Jeg tænker i øvrigt, at stories valpe vil i lang tid være foran de her udviklingsmæssigt, altså fysisk. De vil blive meget større som 8 ugers. Hvorfor? Fordi de har snydt foran. Ikke også? Jo, de har spist en masse mad, har de. De har bare ligget og guffet. Det har de. Ikke? Ja. Du må gerne gå derover, men du må ikke løbe væk. Det var det, vi havde en aftale om. Åh, nej da. Er du lidt forskrækket? Ja? Er du lidt forskrækket? Jamen, det er heller ikke meget at klippe af. Det er også lidt pjat, jeg sidder og klipper. Ja, det er lidt pjat. Det er lidt pjat. Ikke? Jamen, jeg synes, din hælespids, den bløder da lidt. Hvorfor gør den det? Det har jeg aldrig prøvet før. Den bløder lidt dernede, det skal vi da lige holde øje med. Hvorfor? Er der nogen, der har tykket i den? Hvad? Er der nogen, der har tykket i din hælespids, din lille stakkel? Du er også en
dreng. Og det er der også ret stor sandsynlighed for, fordi at det er et drengekul, det her. Der er flest drenge. Du kommer til at hedde sort med poter på og kødben på. Kødben og poter på. Det var dig. Jo, det var dig. Ikke også? Sådan der. Må vi tage en mere? Og nu stusser jeg kun deres forben. De har en tendens til at slide bagbenene mere, neglene, resten af livet. Sådan er det bare. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det gør hunden bare. Det er nok den måde, de ligesom sætter af på. Men de skal klippes hver 14. dag, og det er lidt for tidligt, for der er ikke gået 14 dage. Fordi de er ikke 4 uger gammel. De er altså kun 3,5 uger gammel. Små bipser. Og det var en pige! Det var en pige! Åh, ved du hvad, pige? Der er nogle af de her halsbånd, der er lidt for store endnu. Hvad gør vi? Hvad gør vi? For de er for store. Nogle af dem. Så. Oh, hvem var det, jeg havde ved? Ej, for pokker. Var det hende der? Var den der, jeg havde ved? Ja, det var godt. Gemmer I jer? Hvad? Gemmer I jer? Sådan, jeg tror, det var dig. Storys valpe var altså 4 dage ældre. Hallo. Og det har bare en kæmpe betydning i den her alder. Tro det eller ej, det har det altså. Der sker meget inden for den næste uge. Du var også en pige. Og jeg lige mærke, nej, dig havde jeg ikke klippet, så det skal nok passe. Det skal nok passe. Det skal nok passe. Så i den her alder, 3,5 uge gammel, der har de ikke rigtig behov for super mange oplevelser. Der har de sådan set bare mest behov for at være lige der, hvor de er født. Altså i hulen. Og så ja, lige stikke næsen uden for hulen og opleve såsom ingenting. Så det er ikke sådan på det her tidspunkt, man skal begynde at præsentere dem helt vildt for bamser og en masse lyde. Stille og roligt. En lille smule lyde, selvfølgelig. Og en og håndtering, som vi kalder det. At man løfter på dem, og man rører ved dem. Det har man selvfølgelig også gjort, inden at de overhovedet kunne forstå, hvad man lavede med dem. Bare fordi man ikke kunne lade være, og fordi at deres balancenæve inde i ørerne har rigtig godt af, sådan lige at fra lille af at blive vippet lidt med. Og vende sig til, at verden ikke står stille. Det var en dreng. Jo, du var en dreng, var du. Men ellers så er de lidt kedelige nu i den her alder. Hvorfor? De sover hele tiden. De er sådan vågen, måske 5 minutter. Det ved jeg ikke. 6-8 gange om dagen. Der er tæt. Hvad laver de? Ingenting. Bider lidt i hinanden. Går lidt rundt i fødekassen. Ikke? Og så får vi så den tredje sorte. Og den her, den hedder sort med base bagside og refleks på. Og det er simpelthen halsbåndsfarven, hvis I ikke har gættet det. Sådan er den for stor. Ej, jeg tror, det går. Jeg tror simpelthen lige, det går. Sort med refleks, det er mig. Helt sort, det er mig. Og sort med kødben ligger nedenunder. Og det er fordi, at jeg helst ikke skal have samme farve på, som jeg lige har givet på over ved det andet kul. Med stories. Og som I sikkert har set på andre videoer med andre valpekul, jeg har lagt op, så er det jo sådan, at de begynder at klø sig rigtig meget på det her halsbånd. Det føles som at få sådan en gren rundt om halsen. Så de render og klør sig. Når valpene kommer hjem til jer, og I skifter halsbånd, eller bare når I har haft rørt ved halsbånd, så kan hunden finde på at sidde med bagben, der kløser og kløser og kløser herop. Og man bliver lidt i tvivl om, altså klør deres ører, eller hvor... Nej, det er der, hvor halsbånd sidder. Det er ligesom, at man er blevet pillet i håret. Jeg siger nogle gange, prøv en gang at pille personen ved siden af dig, sådan i nakken, løft deres hår. Så vil du se, at de også får lyst til ligesom at sætte hårene på plads, fordi det generer lidt. Det er også sådan, det føles, når man lige har rørt omkring ved deres halsbånd, for eksempel. Så kan de finde på at gå og klø dig. Hvad skal I gøre? Ikke noget.
Bare lad det være. De vender sig til det. De bliver mere sensitive for hver uge, der går. Ja, og du kommer til at hedde Pink. Pink med refleksstribe. Pink med refleksstribe. Jeg prøvede lidt at finde nogle halsbånd, som jeg også har i en større udgave, fordi det her kul, de bliver så store, at de højst sandsynligt skal have et nyt halsbånd, inden de flytter. De kan altså ikke gå i det her begynder halsbånd, fordi de simpelthen vokser og bliver så store. Så det er derfor, jeg er nødt til lige at bruge det, jeg har, jeg ved, der også er større. Og det er dig, det tror jeg. Ikke også? Pink! Opa! Må vi se, om det var et rigtigt. Det var tøsen, ja. Det var tøsen. I lugter altså rigtig meget hundemad i dag, ved I godt det. Fordi de er jo begyndt at spise barf. Ja, det er I. I er begyndt at spise barf. Hakkekød. Det er også uden naturen. Vil det være tiden nu her ved 3 ugers alderen, lidt efter 3 ugers alderen, at de begynder at supplere mors mælk med opkast fra mor, så det vil sige ting, som er let omsat. I vores verden her, der er det jo bare hakket. Vi har snydt lidt. Vi har ikke selv tykket det med vores mund. Det var også en dreng. Ja, det var også en dreng. Det var heldigt. Det var også det, vi regnede med. Så de begynder at få barf 2-3 gange om dagen, for de tilbudt det. Opa, du hed Brun. Bare Brun. Ikke andet. Ingen brun med poter, ingen striber. Bare Brun. Ikke? Du er sådan lidt, ligesom sort herovre, lidt mere mørk. Lidt mere mørk. Mørk kan man jo ikke kalde jer, men lidt mere mørk. Så mangler vi dig. Og du har en tyk mave. Du har rigtig været i gang, hva'? Ja, har du spist meget barf i dag? Og lige når de begynder at spise barf, der er de godt nok nogle grisebasser. Man kan også godt se det lidt her på benene. Fordi de vader rundt op i madskolen. Jo, I vader rundt i madskolen, gør I. Det gør I nemlig. Ikke endnu. Bøvsigt du lige. Sig sådan her. Bøvsigt du lige. Så. Puff. Puff. De har fået noget barf, der lugter i dag. Det er ikke alt barf, der lugter. Jeg tror, de har fået kalun. Åh, for søndag. Sådan, grå dreng. Det var godt, grå dreng. Så. Det var. Beder han lige en bøn? Hallo, beder du lige en bøn til dem? Gør du det? Hallo? Det var grå dreng. Ja. Er du vågen? I er ikke meget vågen, hva'? Nej, det er I ikke. Så, det er ikke meningen, at man skal gøre alt muligt. Jeg kan huske, at jeg engang så en video på Facebook, hvor der var nogen, der sådan fortalte lige så stolt, at de havde haft de her 3-4 ugers valpe med til stranden. Det skal lige siges, at de også fortalte, at de havde ikke været ude af bilen, de havde bare været ude at køre bil. Det er altså lidt spild af tid, kan jeg fortælle jer. Det er simpelthen lige en tand for tidligt at begynde at give dem de oplevelser. Det eneste, man får ud af det, det er, at man stresser dem. Man stresser dem, og deres immunforsvar bliver overbelastet, og de risikerer at blive modtagelige for sygdommen. De skal slet ikke ud og presses med så mange info, og i øvrigt heller ikke ud i nærheden af så mange bakterier i den alder endnu. Ikke? I den her alder, der skal I bare blive hjemme med jeres mor, og få nogle oplevelser lige der, hvor I bor. Ikke? Jo. Mamma, det var godt. Så man kan håndtere dem. Det er så sådan et ord, jeg har opfundet. Altså, det er i hvert fald måden, jeg bruger det på. Så jeg, når jeg siger håndtere, så er det altså noget med nogle hænder. Det er simpelthen noget med at holde dem, og vende dem, og dreje dem, og vende dem til at blive rørt over hele kroppen. Og blive fortrolig med det. Og det bliver de altså ved, at jeg udstråler, at jeg har det rigtig godt. Og jeg er tryg ved det. Jeg sidder ikke og hverken er anspændt bange, eller sur og dominant, eller noget. Det er sådan, bare for at vende kroppen og hjernen til, at det er naturligt at blive rørt ved. Og det er naturligt at hænge lidt op i luften, og blive trukket lidt i benene. Og hvad skal de bruge den viden til? Den skulle de jo ikke bruge til noget, hvis de bare levede som ulve ude i en skov eller op på et bjerg i Norge eller et eller andet. Så har de ikke brug for, at
Og vide, at det er okay, at mennesker rører ved deres krop og trækker i deres lemmer og bestemmer lidt over dem, hvis man kan sige det sådan på en pæn måde. Det vil de ikke have brug for. Men det har de, når de skal bo sammen med os. For de skal være trygge ved, at vi rører ved dem, og at vi har styr på dem, og at de ikke falder ned og slår sig. Og de skal også lære at finde sig i, at vi håndterer dem og rører ved deres lemmer, for eksempel, og redder deres ben, for det skal vi jo i fremtiden. Så det bliver også noget med at flytte deres hoved bagover og sådan noget. De skal simpelthen vende sig til alt. Jamen, hvornår er det vigtigt, at man gør det her? Jamen, det er sådan set bare vigtigt. Ligesom alt andet, så skal det ligesom startes på et eller andet tidspunkt. Men om man lige får gjort det her, når de er 3 uger, eller man gør det, når de er 6 uger, det er måske ikke lige det vigtigste. Ikke også? Det vigtigste er bare, at det bliver gjort. Og så er det vigtigt, at når de kommer hjem til jer, det er det vigtigste. At I vedligeholder det. At I også gør det, og I gør det med kærlighed, men også med konsekvens. Det vil sige, at lad os nu sige den her, hvis det her var en lidt større valg, og man gjorde det her, den tænkte, nej, nu gider jeg ikke mere. Nu skrider jeg. Og går ind og leger med en bamse i stedet for, så skal man sige, ah, fister. Hvad er ting til sin tid, ikke også? Nu skal du lige affinde dig med, at jeg har besluttet, at nu skal vi lave noget pelspleje. Eller noget håndteringsøvelse. Ikke? Jo. Vi får heldigvis meget ros for, at vores hunde er netop er vant til at blive rørt ved og håndteret og løftet og bestemt over og alting. Ja, men det er jo fordi, at det falder os meget naturligt. Et eller andet skal man jo lave. Man kan jo ikke bare sidde og æge sådan her, vel? Det vil jo blive lidt trivielt kedeligt. Ikke? Så kan I altså lige komme op for en kys. Hvad er det der for noget? Hvad går det ud på? Jamen, det er bare kysser. Sådan noget skal hundevalpe bare have. De skal alle sammen have en kysser. Jo. Det var godt. Ja. Hvilket jeg der lige? Gjorde jeg det? Hvilket jeg der lige? Ja. Er I lidt mere vågne nu? Hvad vågner I lidt op? Gør I det? Var det en god lyd? Sådan en lyd, der hedder. Den skal I høre som en hurtig lyd. De ved ikke, hvad den betyder, men de kan fornemme, at den er hurtig, og den har energi. Så det er også en lyd, man normalt vil bruge for at få en hund til at flytte på sig, for eksempel komme hen til sig, eller noget. Jeg synes, sådan en hurtig lyd, det svarer lidt til, at man siger, kommer du så der? Ja, kom så. Så de her hurtige lyde, jamen det får selv sådan en lille valp helt instinktivt til at vågne lidt op. Ikke? Ja. Er I ikke bare søde? Bare se, de vil så gerne se jeres små ansigter. Ja. Men nu kan jeg lige tage kameraet ned af stativet, og så kan jeg lige filme lidt tættere på.